Vi har gjort noget. Vi kan ikke gøre for, at du ringe. Hvis man ikke har held i spil, så er man vel held i kærlighed. Vi har inviteret damer på besøg. Hvem kunne tænke sig at sove sammen med Emil? Der er nok mange, der tager sted på den her Rønbjerg-tur for at måske lige score, eller lige kigge lidt nærmere og oplagt mulighed af det. Måske i bowlingcenteret, hvis man lige laver strike eller sådan noget. Så kan man lige komme over med sodaen, eller hvad man nu lige bliver serveret til pigerne eller sådan noget. Hvis du skal score i bowlingcenteret, så skal den røde kegle være forrest. Og så skal du ramme alle sammen. Og så giver du... Ja. Og så giver du dem i siden af, altså de lækre. Ja, det er jo sodavandsforskning. Vores gruppe er nok mere vigtigt at score på banen end ude for banen. Jeg tror, jeg vil. Vi er altså alle sammen konkurrencemennesker i vores gruppe. Ja. Hvis man ikke har held i spil, så er man vel held i kærlighed. Taktikken til lige det med at score, det kommer rigtig meget an på, hvem det er. Og hvad hendes interesser er, og hvad hun godt kan lide. Det går ikke så godt med sådan... Noget. Vi får ikke nogen gratis solvand. Der er ikke nogen, der kommer og giver os nogen. Nej. Så vi køber faktisk selv. Jeg vil have den blå. Jeg vil have den her. Efter vi havde fået drinks, så kom drengene derhen til os. Så det er sådan lidt omvendt psykologi. Men det var da ikke det, der var med vilje. Men vi ville bare selv have noget at drikke. De så jo så gode ud i de drinks der, så jeg ville da gerne prøve at smage en. Vil lige prøve at smage en? Ej, det kan jeg ikke. Men det måtte jeg jo så ikke. Du lød lige op og sige, der er røde kegle på bane 5. Jamen, der er røde kegle, og jeg skal skyde. Jeg er bare så god til bowling. Det er fordi, at jeg simpelthen skulle strike med en rød kegle. Så får man cola til, eller sodavand til hele holdet. Det er det der med at være hytteformand. Være den gode hytteformand, det er mig jo. Hvordan skulle jeg gøre noget? Ja, jeg er fint. Du kunne sgu da være bedre. Du kunne sgu da bare være nogle bedre venner i din hytte. Jeg har rød kaj 3 gange. Og der er en, der står tilbage hver eneste gang. Vi kan ikke gøre for, at du ringer. Zip code. Det gik jo ikke lige så godt med at score nede i bowlinghallen, men så er det godt, at vi lige kan ringe efter nogen og invitere ned på hytte i stedet for. Hallo? Hytte 308. 308? For fanden. 308. 308. 308. 308, for fanden. Jamen, det, der sker nu, det er, vi har inviteret damer på besøg. Så de kommer lige om lidt. Kommer der damer? Oj, vi skal ind og have parfume på. Altså, vi er 6, der sover hende. Og så er der sådan et par stykker. Hvem kunne tænke sig at sove sammen med Emil? Han er alene. Nå, der vil sove med Emil. Du er sikker. Altså, vi ved jo godt, at drengene de vil sove med os, men altså, det kommer ikke til at ske. Mit mål med Rønbjerg er nok, at ikke rigtig sove alene nogle aftener. Sove sammen med en eller anden pige, jeg finder. Vi skal jo sove vores egen hytte. Vi skal ikke sove alle mulige andre hytter. Det er bare ikke brug. Jeg sidder slet ikke bag her. Kan du så ikke sidde ovenpå P? Jeg ved ikke, om vi er populære. Sådan. Vi har meget nemt ved at komme i kontakt med dem, men det er også fordi, at vi sådan er meget åbne og imødekommende. Sådan, at vi bare går hen og snakker med dem, og ikke er sådan de akavede typer, der sidder over hjørnet. Jeg ved ikke, om jeg er den bedste til at score, men jeg er nok den, der har scoret flest. Jeg ved ikke, om de to ting hænger sammen. Jeg vil gerne med til fest. Jeg tror, vi kommer til at opføre os lidt for mærkeligt til, at der er nogen, der kan score. Så skal der bare festes. Lige nu der stemning her i hytten. Skidegod. Der skulle være stille kl. 11. Det røg ind af det ene og ud af det andet lige med den regel. Hvad laver